Det mest angstprovokerende spørgsmål hos mennesker, der overforbruger alkohol, er næsten altid: kan jeg vende tilbage til at drikke kontrolleret igen? Om det kan lade sig gøre eller ej, det afhænger simpelthen af, hvad for en type bruger af alkohol du er. Jeg inddeler i alt mit arbejde med misbrugere, brugere af alkohol i 4 forskellige kategorier: brugere, storforbrugere, misbrugere og kemisk afhængige. Jeg vil lige fortælle ganske kort om dem hver for sig, men hvis du er interesseret i at vide mere herom, så kan du købe min bog Fortryllet her på hjemmesiden, og så kan du sætte dig mere ind i spørgsmålene derhjemme. Brugere af alkohol er dem, som indtager alkohol som et nydelsesmiddel, små, moderate mængder, uden det har nogen som helst former for negative konsekvenser. Den næste kategori, storforbrugere, det der mere sådan lidt for sjov gang, man siger, det er hele ungdomsgenerationen i Danmark. Det er, når man drikker på en måde, hvor man ønsker sig at blive beruset. Den tredje kategori, misbrugere, det er, når ønsket om beruselse eller afslapning for den sags skyld indtræder oftere, måske også i hverdagen. Man behøver ikke engang nødvendigvis selskab fra andre. Det vil sige, det der engang var et socialt smøringsmiddel, det er nu blevet en eller anden form for selvmedicinering. Og når det sker oftere og oftere, så ved vi bare, at det har store konsekvenser på livskvaliteten, og det er sundhedsskadeligt og en række andre ting. Det er den tredje kategori, misbrugere. Derefter følger der en kategori, som hedder kemisk afhængige. Den her gruppe, den er helt anderledes. Jeg er selv kemisk afhængig, og i øvrigt ikke på nuværende tidspunkt her drukket i over 19 år, så jeg ved en del om den her gruppe. De kemisk afhængige kendetegner sig ved, at de oplever kontroltab, når de drikker eller indtager stoffer. Og et kontroltab i min bog, det er et fagudtryk. Det dækker simpelthen over, at man ikke er i stand til at overholde aftaler, man indgår med sig selv og andre, og man har altså vist tid, mængde og varighed af alkoholindtaget. Og når den på den måde så løber af med en, så får det de her meget, meget store negative konsekvenser, som nogle gange kan være svære at indrømme over for en selv. Pårørende står måske et dumvand i hovedet og siger, se nu, og så videre her. Og det kan også godt være, at man bare kan have haft en krise i sit liv, og måske er man bare i anførselstegn misbrugende, man kan godt nå at rette op. Al god behandling bør have til formål at finde ud af, om man tilhører den ene eller den anden kategori. Så det gør jeg til en implicit del af alle mine forløb, for at vi i slutningen af de forløb, hvor jeg altid afkræver af mine klienter, de afholdende, mens vi laver vores terapi, at hvis nogle af dem skal vende tilbage til en form for kontrolleret indtag i slutningen, så skal det selvfølgelig basere sig på en sund vidnesbyrd om, at de ikke er netop kemisk afhængige. Og så vil jeg hellere gøre det til en del af behandlingen sammen med mine klienter, at de kan foretage de eksperimenter, de skal, og stadig vende tilbage og afrapportere til mig, og for at vi kan få dem det rigtige sted hen. For jeg har overhovedet ingen interesse i at foregøjle, at nogen kan lære at drikke kontrolleret, som ikke kan det. Så derfor er det en væsentlig del af al terapi, at man finder ud af, til hvilken kategori misbruger man er, eller bruger, og så indretter sin behandling tilsvarende efterfølgende.